Jeg vil nu vise dig, hvordan du bruger programmet Forbindelse til fjernskrivebord, når du skal styre din Windows VPS. Programmet det har du liggende nede i startmenuen. Jeg har mit program liggende her som en genvej. Hvis ikke du har det, så kan du bare søge efter fjernskrivebord, og så kommer det frem under programmer. Jeg klikker på det for at åbne. Det er bare sådan et ret simpelt lille program. Der er nogle flere indstillingsmuligheder, men jeg nøjes med at vise dig den helt simple version her. For at logge på din Windows server, så skal du bruge et IP-nummer, og så brugernavn og password, og det hele der har du fået fra VPS Pro i en e-mail, dengang du fik leveret din Windows VPS. Jeg klikker på et eksempel på sådan en e-mail her, og jeg finder IP-nummeret, og det kopierer jeg over i feltet computer. Og så trykker jeg på opret forbindelse. Nu beder programmet mig så om at indtaste brugernavn og password. Og det kopierer jeg så fra e-mailen. Således. Helt enkelt. Og så klikker jeg på OK. Nu forbinder programmet så til serveren. Og programmet advarer nu om, at der ligger et certifikat på serveren, som programmet ikke kender. Og det er helt naturligt, for det er jo første gang, vi logger på. Man kan vælge at klikke af her, for at undgå at se den meddelelse her igen. Jeg vil nøjes med bare at ignorere meddelelsen ved at trykke på ja. Nu forbinder programmet så til serveren igen, og når vi logger på, så ser du, at programmet overtager hele skrivebordet eller hele skærmen. Og det vi ser på skærmen nu, det er altså serverens skrivebord. Du kan styre serveren fuldstændig som om det var dine lokale PC'er. Du har en startmenu, og du kan starte programmer, og du kan konfigurere og installere. Og det hele det viser vi i nogle andre videoer, som du kan hente her på hjemmesiden. Jeg vil nøjes med at vise dig, hvordan du bruger nogle helt simple funktioner i fjernskrivebordet her. For at komme tilbage til din egen desktop, eller dit eget skrivebord, så kan du klikke på den her gendan fra maksimeret tilstand. Og så bliver fuldskærmen lavet om til et vindue. Og du kan se, at det er stadigvæk skrivebordet, der er herinde, men det er blevet lidt mindre. Jeg kan kopiere. Jeg har 3 filer her på mit skrivebord, som jeg kan kopiere over på serverens skrivebord ved at højreklikke og trykke sæt ind. Det er meget simpelt. Hvis det er større filer, så kan det godt tage lidt tid at kopiere dem over. Så skal du lige være opmærksom på. Hvis jeg vil tilbage til fuldskærm, så klikker jeg bare på maksimere-knappen, og så er jeg tilbage på serverens skrivebord. Den blå kommando-linje heroppe, den kommer frem, når jeg kører musen op i toppen. Og her kan jeg også minimere fuldstændig, hvis jeg vil det. Hvis du vil logge ud af fjernskrivebordet igen, så kan du gøre det på 2 måder. Enten kan du bruge funktionen log off, så lukker du den session, du har gang i fuldstændig, og efterlader serveren sådan, som den var, da du fik den. Altså tændt med services kørende, men uden en skrivebordssession. Hvis du har åbnet nogle programmer herinde på serveren, som normale desktop-programmer, og du ønsker at lade dem køre, også selvom du lukker remote desktop ned her, eller fjernskrivebordet ned, så kan du gøre det heroppe på krydset på luk. Det er altså ikke serveren, du lukker, det er bare din forbindelse ind til serveren, du lukker ned midlertidigt. Og selve sessionen herinde på serveren, dit skrivebordssession, den forbliver intakt. Det kommer programmet også og fortæller dig, når du klikker på krydset. Du siger bare OK, og så er du tilbage på dit eget skrivebord. Hvis du vil tilbage til serveren, så gør du det på samme måde, som da du loggede ind først, ved at åbne skrivebordet. Du kan se, at den husker det seneste IP-nummer. Hvis du klikker på
opret forbindelse, så har den også husket dit brugernavn, så du skal bare kopiere passwordet over igen. Sådan her. Og det kan nogle gange godt drille lidt med kopierfunktionen. Vi prøver igen at ignorere igen advarslen. Så er vi tilbage. Det var en simpel præsentation af programmet Forbindelse til fjernskrivebord.